Goddag alle sammen, mit navn det er Brise, og velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Jeg har kameramanden med igen i dag. Han kommer desværre ikke til at filme i dag. Han skal rent faktisk være goalkeeper. Selvfølgelig har Rasmus med, min gode kammerat. For jeg ved ikke, det er næsten et år siden, der lavede vi en video, som virkelig høstede en masse visninger her på YouTube. Det er en af mine mest populære videoer, hvor vi lavede en udfordring, mig og Rasmus, imod Drøjer. Keeperen. Så i dag, der er det blevet en revanchetid. Tror jeg, du kan få revanche fra sidst. Ja. Og se om du kan gøre det bedre. Vi har også noget revanche til gode i en af udfordringerne, for den tabte vi jo den sidste. Så lad os bare gå i gang. Håber du har fået godt med søvn og godt med morgenmad. Ja, fordi mig og Rasmus, vi er top-tunet. Vi har lige været ude for brunch og alt muligt, ja, så vi er bare top-klar, mand. Ja, god energi. Der var jeg så også med. Jeg så godt, du tog meget vissengrød og alle pandekærne over bagved, ikke? Ja, vi holdt os til det sunde. Vi holdt os til det. Ja, det er helt... Jeg har hoppet i pandekærne sådan en Rasmus Klump. Præcis. Så jeg tror, du er lidt tung derinde i dag. Nå. Vi er alle sammen tunge, det må vi se. Lad os komme i gang. Good luck til begge to. Lad os gøre det. Rasmus, jeg håber, du er klar i dag, for det er jeg. I dag der skal vi shine. Vi taber ikke til ham der. Nej, det skal vi ikke. Vi kører. Drenge, første udfordring. Call out penalty. Fem steder, vi skal sparke. Højre oppe. Højre nede, venstre oppe, venstre nede og i midten. Men i dag der er vi 2-1, som vi var i den første video, vi lavede. Så mig og Rasmus, vi må gøre, hvad vi har lyst til herude. En af os skal selvfølgelig bare sparke, og vi skal sparke derhen, hvor vi siger til kameraet. Sparker vi ikke derhen, så får vi ikke point. Scorer vi og ikke sparker derhen, hvor vi rent faktisk har sagt til kameraet, så er der heller ikke point. Så er der point til keeperen derinde. Så er I klar på det? Prøv at gå på kassen. Lad os gøre det. Så mig og Rasmus står herude, og så fortæller vi lige om lidt, hvor vi skal sparke hen. Held og lykke til keeperen. Ja. Kom så. Det får han brug for. Ja, vi tager ham i dag. Vi smadrer ham i dag. Ja. Skynd dig derind. Sidste gang. Abar danser ind i målet. Nå, første spark. Ja. Hvad tænker vi der? Skal vi starte stille og roligt? Det kunne også være sjovt, bare hvis du kan smadre til den, bare i midten. Bare hug efter ham, lige om den går ind. Bare hug efter den. Lige midten. Ja, bare hug til den i midten, og så ser vi, om vi kan ramme ham. Det er faktisk sjovt, hvis du rammer ham, så går ind. Skal jeg sparke? Ja, bare hug til den. Skal jeg hoppe over? Okay, jeg hopper over, og Rasmus han hugger til den. Okay. Vi må se, om vi kan ramme Drøjer i midten. Ja, det er sjovt. Der var overlægger. Det var tæt på. Nå, Drøjer han fører 1-0. Ja. Jeg prøvede at tyre. Det var godt spark. Ja, det var egentlig okay. Den skulle bare gå overlægger ind i stedet for. Nå, lad os tage andet spark. Jeg tænker, nu skal vi have et mål. Men for at gøre det lidt sjovere, nu sparker jeg til. Nu du sparker det første, så sparker jeg nummer 2. Ja. En venstre nede, men måske med en rabona. Ja. Hvis du nu kan du lave en rabona eller et eller andet. Jeg har en god en. Jeg løber bare helt vejen hen til bolden, og så stopper jeg op lige foran. Rabona, venstre nede. Rasmus løber hen og stopper. Så Rasmus, spark nummer 3. Ja. Nu får du lov til at sparke igen. Jeg tænker, skal vi ikke bare have den knaldhårdt op i højre hjørne, så han ikke har en chance derinde? God inderside op i højre hjørne. God inderside op i højre hjørne. Så højre oppe. Det burde jeg kunne. Op med den. Take it away. Jeg tænker bare, du hugger til den første gang. Nu tror han, vi laver alt muligt. Så du løber bare hen, og så hugger du bare til den. Okay? Ja. Gør det. Hvor skal du hen? Så, 2-1 til os. Ja. Jeg har faktisk en rigtig god en nu. Han er sikkert 100% sikker på, at vi sparker over i venstre nu. Ja. Når vi sparker sådan fra side til side. Prøv at forestille dig, hvis du nu løber hen, ligesom du gjorde, da jeg lavede Rabona, og så stopper op. Mm. Så løber jeg hen, som en maske spark, men du bliver stående ved bolden. Så jeg løber hen, så stopper jeg også op, så stiller du bare en to eller bare en lille triller indersid over i højre. Okay, så... Fordi han tror, jeg sparker med venstre så lige pludselig. Ja, okay. Så stopper vi op to gange, du bliver bare stående derhen. Så triller du bare ind. Så det er højre nede. Ja. Stiller. Lad os se, om den kan lykkes. Vi skal bare få ham helt ud af skid. Hvor skal du hen, mand? Hvor er det henne? Okay, det var god. Ja, vi tager den der. Det var god. Det var en ny en. Det gemmer vi til næste gang også. Det var altså god den der. Det var god den der. Ej, han blev sat. Du fik den på. Jeg troede faktisk ikke, da jeg havde først løbet til bolden, der blev han meget stående.
så løb han til venstre. Så løb han til den side, ja. Vi skulle sparke med det. Så løb han, så tager han den anden side. Ja, det var fintet. Ja, det var klasse. Det var god plan. Vi kører videre til den næste. Men nu ved han jo til gengæld, hvad vi har tilbage. Ja. Men der skal det bare knaldes op i kroppen. Der tænker jeg, at du bare hugger den med dit højre op i. Skal det være med højre, eller skal jeg ligge med venstre op? Det kommer an på, at er du lige god med begge? Og se ham ind i mål. Han leger rum i bolden derinde. Ja, han har heller ikke rørt den så meget. Okay. Jeg prøver bare at hugge den op med venstre. Okay. Venstre oppe med mit... Skal jeg bare gå direkte henover? Så tænker jeg bare, så nu stiller vi to mand i samme side, og så ved han ikke, hvem der løber til højre. Men vi vandt stadig. Ja, tak. Nå, blev den 3-2? Nej, pis af. Det var os, der vandt, så dig, der skal på stemme. Ja, og vi to lapper op her. Åh, det gør Nas. Sådan der, det er godt. I siden også, der er lidt skidt på det. Nummer 2 challenge. Der kommer vi lidt på, eller vi var på udebane sidst, eller jeg var i hvert fald rimelig dårlig sidst. Så det er også der får revanche her. Det er en, der står nede ved siden af stolpen dernede, slår en bold herud. Ham der står herude, han har 3 touch. Som vi kan se dernede. Lige nede ved siden af stolpen. 3 touch har man herude til at sparke. Man må gerne sparke på første, man må også bruge 2. Man har bare 3, så skal den ind i målet. Okay? Absolut. Vi har 6 sparke hver, mig og Rasmus. Ja. Så det kan blive en uafgjort, det kan blive 6-6, det kan også blive... Ja, man skal bare have 6 point først, så er man sikker på en uafgjort. Får man 7, det er jo det samme, er det ikke? Jo, det er rigtigt. Får man 7 point, så har man vundet. Men 6 bakke hver, ja. Lad os bare komme i gang ind i målet, så kører vi. Lad os gøre det. Skal vi i gang med lave en vi lavede i vores sidste video, som fik 100.000 visninger. Brian han vil slå den op til mig i buen. Jeg har 3 berøringer til at, i luften til at hugge den ind. Så lad os se, om det kan lade sig gøre. Okay, god start for keeperen. Til gengæld lidt sløjt af mig og Brian, men vi kommer efter det. Tredje spark. Nu skal den ind. Ja, kom bare. Sådan. Ingen chance for keeperen. Okay, så det blev min tur. Det står 2-1 til keeperen derinde. Nu må vi lige lave lidt om på det. Det er en svær øvelse den her, så keeperen har en fordel, men... vi prøver. Vi går efter guldet. Er vi klar? Smadrer han den bare ind. 2-2. Det gik jo super. 2-2. Jeg kunne se, at kameraet havde ufokuseret lidt, så det kunne... Det ser måske ikke helt så godt ud på kameraet, men vi tager den med. Der er ikke så meget at gøre ved det. Det er jo en konkurrence, vi kan ikke bare tage dem om. Vi skal stå keeperen derinde. Men 2-2. Det kører bedre end bedre start, end jeg havde sidste gang. Nu går vi efter sejren. Kom så. Han er skarp i dag, mand. 2-2. Sådan, Brian. Langt bedre end sidst, det må jeg indrømme. Jeg har også trænet en del. Jamen, vi står alle de her afleveringer og alle de tæmninger her, så er jeg altså flyvende. Ved du hvad, vi prøver at lave en anden endnu. Rasmus han slår den, så prøver jeg at sparke til den første gang. Nu ser vi, om drøjer, han er klar derinde. Jeg tror ikke, han er klar. Han ligger en bold. Prøv bare at hugge til den. Vi kører. Ah, fisk, mand. Jo, jeg ramte den så okay. Jeg ramte faktisk på skinnebenet, men 3-3, nu er det Rasmus' tur. Halvlejstilling, 3-3. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan hugge den ind i kassen på first timer. Første gang. Det var desværre bare det forkerte mål. Desværre det forkerte mål. Jeg vil mene, at vi får den. Det er der stadig mål. Nej, jeg laver bare sjov. 4-3 til drøjer. Skal vi ikke prøve at se, om
Jeg prøver at se, om jeg ikke kan lave det saksespark. Men den bliver svær, tror jeg, herudefra, når jeg kun har 3 berøringer. Men lad os se. Bum, mand. Ja tak. Sådan. Den var der, mand. Ja tak. Hvor er du ikke, giver? Hvad laver du derinde, mand? Jeg skal lige i gang igen, ikke? Au, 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 au. Var den helt ude siden? Ja, det tror jeg. Og jeg har stået og kigget derinde. Ja, ind i mål med dig igen. 4-4. Vi kører videre. 4-4. Sidste spark for mig. Så det er blevet 5-4 til mig og Rasmus. Det kører godt. Et mål mere, så er vi sikre på uafgjort. Nu er det skæbning, eller sejren, ikke? Det ligger i mine hænder. Kampen ligger i mine hænder, det er mig, der afgør det nu. Brænder jeg 2, scorer jeg 1, så er det en uafgjort. Scorer jeg 2, så har vi vundet. Så 2 skal jeg bare lave nu. Kom så. Ej, hvor er det tæt på, mand. Kom lige lidt for højt op. 5-5 nu. Nu skal jeg score på de 2 sidste. Kom så. Ja, det er der! Tæt på keeperen tager den. Lidt ud af balance af jer. Brystkast, bare smæk på. 6-5. Kom så, et mål mere, så tager vi sejren. Ej mand, de sidste 2 jeg rammer mig altså rigtig godt. Han får hænderne på dem begge, den ene går ind. Det var dejligt, den anden, den redder han. Tæt på, han slår den op i krydset selv, men det bliver nu afgjort. 6-6. 6-6. Så må vi have den afgørende challenge lige hurtigt. Så må vi lige have en... Ja, så vi fører jo 1-0. Ja, nu bliver uafgjort. Og nu uafgjort. Så tror jeg, kan nå at få helt uafgjort i spillet, eller vi kan vinde. Okay, så tager vi lige, vi tager en hurtig en til sidst. Ja. Vi tager en hurtig en. Hvad vi skal lave, det finder jeg ud af. Nu. Så er vi kommet til den tredje udfordring, der står 2-0 til... Nej, det gør der ikke, der står ikke. Så vi har vundet en. Og en uafgjort. Tror jeg, han fik uafgjort før. Det var godt gået. Ja. Det viser bare, at det viser måske bare, at det ikke er vores udfordring, den der. Men sidst er tabt, så vi er lige gået et step op af, uafgjort på den. Af trappen. Så uafgjort. Så drøj, du har muligheden for at kunne få en uafgjort nu, ja. I det hele, ikke? Og det der kommer til at ske nu, det er, at mig og Rasmus står ind i cirklen her igen. Vi kommer til at spille lidt til hinanden, og så skal vi sparke på mål. Så vi finder ud af undervejs, hvad vi laver. Den ene spiller til den anden, og den anden sparker på mål. Så lad os bare gå i gang. Drøj ind på kassen, så må vi se, om du kan finde ud af det. Eller lad mig hænge. Vi kører bare. Ja, der. Så er vi klar til den første i den sidste udfordring. Vi laver noget samspil her. Rasmus spiller mig, jeg lægger den af. Rasmus han sparker bare på mål. Det bliver den. Vi tager den nemme ind først. Vi skal lige godt fra start. Ja, så bliver det sværere og sværere. Ja, lidt synd for keeperen, at vi tager sådan nemme ind, men du skal selvfølgelig også score. Ja. Okay, vi kører. Vi får en 1-0. Nu kommer der noget lidt sværere. Nu bliver det i luften til dig. Så nu er det bare lige jonglere. Start. Ja, vi prøver. Han gætter og gætter derinde. Du skal prøve at læse, hvor vi drejer med kroppen, jo. Så får vi bare fuckfingeren. Nå, 2-0. 2-0, så dig til spark. Hvad gør vi nu? Nu skal vi prøve, at du laver et trick. En dobbeltjord rundt op i luften. Ja. Spark til den. Den er fed. Kom igen. Det er så okay. Jeg tror ikke, han har... Han har ikke fået den optimale morgenmad i dag. Du er også flyvende i dag. Du har altså helt med nogle gode mål. Jeg kan huske sidste, vi havde den der... Selvom jeg var pivring i den ene, så var det mig, der lavede de bedste mål. Men i dag, det er dig. Ja, jeg har stemt lidt op. Jeg har fået nogen med nogle power på, ikke? Men de sidder så okay. Ja. Hvad gør vi nu? Tænker jeg, at vi laver den her. Jeg laver mit trick op til dig. Med lidt spin i, og så skal jeg hugge til den. Så hugger du. Okay. Det bliver svært. Der er meget spin i den, men vi prøver. Nu er der en keeper, mand!
Shit, mand. Han bliver plukket ned derinde, mand. Er du galt, vi er varme? Det er en dårlig dag på kontoret for keeper. Drøj en mere, så har vi vundet. Ja, jeg tror, jeg brækker hænder. Du skal til at steppe op derinde, hvis du ikke skal have røvhul. Ja. Det bliver ikke næste gang, hvis du ikke tager det. Jeg jonglerer egentlig bare. Brian kommer løbende og bare losser til den, mens jeg jonglerer. Prøv bare at stille det ud, så går vi bare i gang. Rasmus jonglerer. Jeg går hen og fokuserer den. Så er der mål. Den har han ikke set komme, mand. Jo! Sejr, victory! Robotten. Tror jeg, kan vi få robotten for dig også? Skal vi lige have den i slow? Jeg tænder, hvad jeg drejer dig lige. Det blev til en... Så er vi i gang. 2-0. Hov. Kan du lige slukke telefonen? Hvem ringer? Jeg ved det ikke. Han er nødt til at tage den. Han er faktisk nødt til at tage den. Hvorfor? Tag den. Ja, det er Rasmus. Ja, goddag. Jeg er desværre lige i gang med at lave noget video. Jamen, gør du det? Hej. Skide sælger. Telefonsælger? Ja, Telmor. Telmor, så. Ej, det gider vi ikke. Nå, men Rasmus, vi vandt udfordringen, så det betyder, at drøjer. Du skal i vand. Kameramanden, som du bliver kaldt efterhånden, efter vores seneste video sammen, drøjer. Så alle de kalder dig for kameramand, men straffen i dag, det er simpelthen bare, at du skal en tur i vandet. Spørgsmålet var, om han skulle have røv, eller om han skulle i vandet, ikke? Jo. Det blev så, han røg i vandet. Sidst gav vi ham vist røv, så i dag, der bliver det simpelthen bare en tur i vandet. Ja. Tror jeg, han er ikke så glad for at tage vandet her. Han synes, det er lidt klamt. Og det er koldt, og så god en svømmer. Men, jeg er en dårlig svømmer, faktisk. Jeg tænker bare, du skal en tur i vandet. Har du lagt det? Har du noget i lommerne? Ja, må jeg lige tage sokkerne af? Ja, tag du bare det hele af. Så ikke også trøjen af. Skub ham. Er vi klar, gutter? Ja, smid håndklædet, mand. Nej, oh, hvis hun vil hoppe i vandet, så kan du holde. Skal jeg holde håndklædet? Nå. Skal jeg holde håndklædet, drøjer? Drøjer, skal jeg holde det? Jeg laver en bombe. En bombe? Og det er koldt lige, når du kommer i, men så er det altså ikke længere. Nej, så det er kun lige, når du kommer i. Drøjer, vi gider ikke vente på det der. Alle de mulige hej. Så er det bare i med dig. Skal der en hånd, drøjer? Drøjer, han har fået sin straf. Videoen den er færdig. I kan selvfølgelig gå ind og følge de to drenge ind på Instagram. Deres navne kommer til at stå her. I kan selvfølgelig også følge mig. Husk selvfølgelig at tilføje mig på Snapchat, så kan I følge med i, hvad jeg går og laver til det daglige, hvor jeg befinder mig henne. Hvilke videoer vi er i gang med at skyde. Så Snapchat, Brian Mengel. Og ellers så ses vi bare i næste video. Husk selvfølgelig at abonnere til kanalen også, hvis du er ny og ikke gør det i forvejen. Vi ses bare til mange flere fodboldvideoer. Hej.